I en stor familie sker det ofte, at køleskabet bliver proppet til randen, og så kan det være en udfordring for skabet at køle varerne ned til den rette temperatur. Men med det her skab, der får du god plads til alle familiens varer, samtidig med at du kan være sikker på, at skabet køler varerne jævnt. Og sammen med Sixth Sense Fresh Control, så vil skabet aktivt overvåge temperatur og fugtighed i hele køleskabet. Hvis temperaturen eller fugtigheden ændrer sig, så justerer køleskabet automatisk afhængig af typen og mængden af varer i køleskabet. Funktionen giver dig den fordel, at madvarernes forhold er helt ideelle, og du sikrer dig også, at de holder sig friske og lækre. Og det er faktisk op til 4 gange længere tid end normalt. Hvis pladsen er trang eller køkkenindretningen ikke er så fleksibel, så kan du også placere det her skab helt op imod et hjørne eller en væg og stadig få fuld udtræk af skufferne. Køleskabet er meget fleksibelt indrettet med 6 glashylder i brudsikkert glas. Hylderne kan også nemt hæves og sænkes, så du kan få plads til det meste, hvad end det er en 2 liters flaske eller en hel kalkun. Du får også en premium flaskehylde. Lågen er derudover udstyret med 4 hylder og et lukket ostefag i toppen, hvor at du kan lægge ting, der kan dufte meget intenst. I dag er det meget populært at indrette store og åbne køkkener, og derfor så kan det også være meget generende, hvis det er, at køleskabet konstant står og brummer. Med den her model, der kan du altså trygt placere skabet i et åbent køkkenalrum, da den har et helt utroligt lavt lydniveau. Og som en lækker detalje, så kan du også få et fryseskab, der passer til, så du kan stille dem ved siden af hinanden og få det samme udtryk, som havde du valgt et amerikanerskab. Har du nogle spørgsmål, så sidder vi naturligvis klar til at hjælpe dig ved telefonen.